Okay, så er vi her igen. Jeg prøver lige at se, om man kunne få lidt bedre RNG den her gang, så man kunne prøve at vise one shot. Det er jo ikke til at vide. Og nu er der også en difficulty højere. Nu har jeg lige fået king på 7 star i forhold til tidligere, så det kan være, det hjælper lidt. Yes, lad os bare prøve. Igen rammer vi klumpen herovre. Okay. Det er jo lidt håbet på, var, at den her ekstra difficulty lige kunne hjælpe lidt med at få pushet den Doom der, men det er lidt irriterende, når de ikke rigtig gider. Okay, måske nu. Yes. Okay, lad os så se. Okay. Vi går efter her. Og så også lige på Kate, fordi hun får en masse dodges, når hun dropper under 50%. Det gider vi ikke. Han skader så meget. Det er fedt. Okay. Så måske det er ikke repræsentativt, fordi nu er jeg mega stor king. Men yes. Nu kommer ideen så her, hvor vi skal prøve at få nogle ability blocks. Jeg vil i hvert fald gerne have på Squirrel Girl, men jeg vil også gerne have på de her 2. Jeg tror Squirrel Girl, fordi hvis hun dropper under 50%, som der er en reel risiko for, så får hun jo lige det ekstra. Og det er lidt irriterende med Captain Sam herovre, må jeg indrømme. Lige prøve at se, om man skulle ske og kunne... Jeg gør nok det her for at få slow på ham, fordi jeg gider ikke have ham til at ulte. Jeg vil gerne se, om jeg ikke kan slippe afsted med at smide ability blocks herover. Okay, jeg fik på den ene der. Det hjælper da lidt. Okay. Nå, King. Vil du ikke lige færdiggøre den her Captain Sam for mig, tak? Yes. Så rewinder. Jeg skal også lige passe på Emma der. Men plejer nu ikke. Yes, nu har jeg ability block på dem begge to. Og det er sådan set succeskriteriet. Kan vi køre her? Ja. Nu er jeg ikke så bange længere for de her to, fordi jeg kan egentlig blive ved med... Ja, vi venter lige. Det er kun one turn, så vidt jeg lige kunne se. Nu skal jeg ikke over i toeren. Jeg kunne godt lige have vist, hvordan man kunne gøre det med at bevare cooldowns. Men lige nu så går vi bare efter at vise et one shot på den her. De er ret tanky. Det må man sige. Og igen, det er jo blevet endnu mindre repræsentativt nu, fordi jeg har den her 7 Red Star King. Men det ved jeg, at der er nogle stykker i alliancen, der har. Så om ikke andet, så kan du måske lige give dem lidt nogle pointers til, hvordan man kunne gøre det. Okay, Viv har fuld cooldowns. Se, hvordan det ser ud med de andre i en situation, hvor man skulle videre. Doom stadig en tur fra, desværre. Men han bliver også droppet forholdsvis let på nummer 2 note. Og de er så tanky, de her Iron Fist, at man, hvis ikke det var for en freaking king, der bare skadede så meget, måske kunne få let op. Okay, så her var der et one shot af den første tech note. Måske kan hjælpe nogen, måske ikke. Men nu har jeg i hvert fald lige vist, at det kan lade sig gøre. Yes.